Best of Denmark! 18-0 banner! Siden vi stod på den her scene sidst, er vi kun blevet spurgt om én ting. Er der damer i battle rap? Og her må svaret blive et rungende ja! Yeah! Det er der. Sus, du sagde til os sidst, at du var forelsket i os. Og vi er faktisk kommet frem til en ting. Ja. Vi er også forelsket i dig. Yeah! Sus, vi vil rigtig, rigtig gerne invitere dig op på scenen til os. Okay. For vi skal på en vaskeægte rapperdag. Lav en masse larm for Sus Vilgans! Apropos publikum, så de 10 publikummer, der har forberedt sig, må meget godt komme op på scenen nu. Yes. Det, der sker, det er, at vi skal ud på en date. Men som I ved, så er vi altså dårligt forberedt. Det vil sige, vi ved faktisk ikke endnu, hvor vi skal hen. Vi ved heller ikke, hvordan vi kommer derhen, og vi aner ikke, hvad fanden vi skal spise på den her date. Det er faktisk her, I kommer ind i billedet. For Peter Vodin, jeg vil rigtig gerne have, at du skriver en destination. Ja. En destination. Simon Juhl, du må rigtig gerne skrive transportmiddel. Og Signe, du må rigtig, rigtig gerne skrive, hvad vi skal spise ude på den her famøse date. Er I klar på opgaven? Yes. Pissefedt. Men det her er jo Danmark har talent live showsne, så det skal selvfølgelig være endnu mere udfordrende. Derfor har vi fået 10 publikummer til at skrive et tilfældigt ord. Vi aner ikke, hvad det er, og vi vil forsøge at flette det ind i freestyle-rappen samtidig med. Det bliver lidt af en udfordring. 13 emner, 3 folk på date, 1 freestyle-rap. Jeg håber fandme, at vi kan nå det. Er I klar? Er I klar? Sindssygt. Er I klar hernede? Er I klar hernede, dommer? Sus, du skal bare nyde det. Jeg skal bare nyde det. Du skal bare nyde det. Yes, jamen, så er der kun én ting at sige. DJ, spin that shit! Whoop! Oh shit. Og I kender rutinen. Når vi peger på jer, op med et ord. Har du et til mig, Peter? Kom så, Peter. Kom så, Peter. Kom så, Peter. Jo, kom så Peter, kom så Peter, jo. Og vi er kommet for at være sygeligt chill. Den der destination, som vi kan flyve til, bliver flyvergrillen. Yeah, og helt seriøst, det er det ved os, der pophitter. Søs, skal vi dele nogle pomfritter? Hey, yo, til lillebror, gaden viser fucking nice. Kigger nok på dig, det så flyvergrillen, hvor du så fucking fly. Ja, yeah, det kan jeg sgu da se dig. Jeg har mange linjer, og du fucking mere lækker end en grillbar. Hey. Jo, helt seriøst, publikum, vi kan ikke glemme det. Simon Juhl stikker os lige det næste emne. Jo, der står en trapvogn, ret sjovt. Ja, yeah. Jo, det er fint, hvad fanden ham og gaden. Jeg hørte, at ham der gaden ikke trækker på gaden. Jo, det er fint, hvad fanden, jeg skulle hammerne stemme. Vi rapper så mange ord, vi skal nok tjene dig penge. Jo, helt seriøst, det er temmelig sejt. Trækvogn, Sus, jeg vil gerne trække dig hjem med mig. Jo, helt seriøst, vi får pillet til rap. Hvad sker der, Sus, hvilken svær syg at se mine skak. Tina, lad mig fucking se dig løfte i vejret. Tag det let og kæft, mand, hvor bliver det let det her. Jo, lad mig komme, så jeg er ikke usynlig. På scenen, tag det let, og jeg sørger for, du får noget fyld i. Jo, det er bare vi bedre. Jo, nogen tager det hårdt, også vi tager det lettere. Jo, og helt seriøst, det er fandme kløgtigt. Hvad så, kan vi få nogle ord, publikum og kylde? Oh shit, hvad fanden sker der, gaden og lille bro? Og hende Sus, lige nu skal ud og have mojitos. Hey jo, vi gør det sgu da fucking tæt. Vi er så bare ude, vi kommer til lige nu for the walking dead. Jo, helt seriøst, vi er nogle fuckkriger. Efter vi har drukket mojito, bliver vi dummere end zombier. Og jo, helt seriøst, vi er det bedste i landet. Selvfølgelig trykker du på knappen, der er et gulvbord, så han må trykke på noget andet. Oh shit, hvad fanden skal vi se? Lad dig lidt. Flyver vilden, der er ikke så meget gastronomi. Hey jo, lad mig komme og se, vi rimer lidt def. Jeg er virkelig bedst, og altid kommet for at holde det fresh. Ja, vi vil holde det fest, ligesom en hest. Det er vores lykke. Sus, jeg vil give dig et smykke. Jo, og helt seriøst, vi er bare gal. Kammerat, vores rap er fandme ikke affald. Hey jo, vi er bare pisse rap lige nu. Og nej, nej, jeg har slet ikke brug for en støttepædagog. Hvad fanden sker der kommer? Bare på mine blommer. Sus, vi giver dig masser af smykker vinteren om sommeren. Ja, yeah. Og vi er for alt for gevaldigt.